glæder mig helt vildt, for jeg tror, det bliver ligesom at lege sørøverleg i folkeskolen, bare i meget, meget, meget større skala. Her kommer de hårdt arbejdende homser, og de skal sgu nok tage fat. Det er fantastisk fire, altså. Og jeg kan lave mad, og jeg kan indrette et rum, og helt ærligt, hvad kan egentlig? Vi er sportsmennesker, vi vil vinde. Nu skal man jo ikke lade sig narre. Bag os er der nogle rigtige mænd. Vi er mere mænd, end de er. I aften på Fort Boyard er der dømt masser af action og benhårde dueller. De farverige, fantastiske fire møder de veltrænede sportsblondiner i et brag af et opgør. Vi er langt væk fra Danmark. Vi er midt ude i Atlanterhavet. Her er rovdyr, kryb og kravl. Der er udfordringer dybt under vandet og højt op i luften. Det her, det er nemlig fangerne på forten. Og vi er allerede i gang. Jeg er jo helt på spanden. Han kommer ikke op endnu. Det er godt, Tobias. Rigtig godt, Tobias. Det er rigtig, rigtig godt. Lige pludselig, så får jeg bare en rytme, og så kører det bare. Så helt pludselig kommer han bare som en raket op. I aften på Fort Boyard er hestepigen Tina Lund let på tog, mens tøjeksperten Thor Andersen og guldroeren Eske Leppesen har det lange ben foran. Strammer trussen! Og den moderne Emma Gad, Bill Holmberg, må en tur ned på alle fire hos fortets lodne beboere. Taekwondo-champen Lisa Lenz er ude i sit livskamp mod sig selv. Jeg tror ikke, jeg kan. Den madglade Morten Skærved ryger selv en tur i blenderen. Dansemusen Tobias Karlsson passer på tid. Og boligbøssen Jesper Gadegaard, ja, han er vist stadig våd bag ørerne. Det er nu, der skal kæmpes om nøgler, guld og den eftertragtede plads i semifinalerne. Velkommen til Fangerne på Forte. Sikke en duel. Tobias, hvad skete der lige der? Jeg ved ikke. Jeg var stået for langt foran, ikke? Og så kommer han bare lige på slutten. Jeg ved ikke, hvad der skete. Jeg tænkte bare, men det... Ej, men så ser jeg ud. Jeg blød over det hele. Altså, jeg har givet det hele. Du var ikke langt foran. Du var halvvejs op. Ja, ikke også? Jo, og så kommer du, Jesper. Ja, altså, hvor kom den der energi fra? Jeg er en hurtig slutter. Og som Tobias, han siger, han bløder. Jeg kalder det bare bleu blanc rouge. Vi er i Frankrig. Så vi giver den gas. Tina, I er jo sportsfolk, alle fire. Altså, det bliver vel ikke noget problem at slå de der tøsede drenge derovre? Nej, det havde vi ikke regnet med, men det går op, at vi bliver overrasket. Men jeg tror, vi tager dem. Det var bare, de skal jo have lov til at komme i gang, jo. De skal have lidt selvtillid derovre, jo. Nu vandt I godt nok den første duel her, men har I fysik til at følge med det her sportshold hele vejen igennem? Hvordan kan du spørge? Altså, det forstår jeg slet ikke. Jeg forstår ikke spørgsmålet. Vores modstanders hold, de hedder jo blondinerne, så man ikke man kan trække dem på en eller anden måde der. Ja, vi er blonde, men ja, vi er mere sportsfolk, end vi er blondiner. I har jo allerede fået at føle på jeres egen krop, at det her, det er en konkurrence. Og det gælder om at gå videre i turneringen. Det hold, der samler mest guld, af dem, der får lov til at komme i semifinalen. Ja, for at få adgang til skatkammeret og guldet, så skal I have 7 nøgler. Og dem får I ved at klare fortets udfordringer, og selvfølgelig også slå hinanden i dueller. Får I ikke samlet nøgler nok, så kan man købe, men det koster tid. Og for hver nøgle, man mangler, der mister man dyrebare sekunder nede i skatkammeret. Og I er bagud med en nøgle, så pas på tid. Skal vi samle den første nøgle? Det er den vej. Jeg får så chancen for at fordoble jeres antal af nøgler. Der skal jeg bruge en, der har rigtig god balance. Og Bill, du har været balletdanser, så jeg tror, det er lige noget for dig. Så, okay, 10 år siden, men ja, drenge lidt hjælp. Så held og lykke. Bill, ready to kill. Get it, man. Kom så. Jeg har aldrig prøvet en klatremur før, men det er jo en udfordring, som bare skal klares. For, kan du se nøglen? Det kører, mand. Bill, kan du se nøglen? Ja, men det her, det er... Det rører sig! Du kan godt! Det er sejt! Op igen! Kom så! For hylen, mand! Okay, så bare. Du skal holde dig lidt til venstre! Hold fast, Bill!
Vi har masser af tid nu. Ja, det vi er halvvejs. Bill, du er sej. You can kom do nu, it. Kom nu, du er sej. Bill, bliv i midten, og så find balancen og kom langsomt opad. Bliv i midten, Bill. Ja. Og så hold balancen og kom langsomt opad. Jeg føler mig som sådan en eller anden form for slimet dyr, der forsøger at hænge fast på en væg. Bill, du skal til at holde dig nu. Shit! Et sidste forsøg meget hurtigt. For hylden, mand. Langsomt, Bill. Koncentration. Hop! Ud. Fuck. Yes, du nåede det. Godt gået. Ja. Godt gået. Jeg var så langt fra den nøgle. Der var lige 2 kilo. Ja, men vi nåede det. Det var godt gået, men det var ikke helt godt. Men der er flere chancer, så lad os komme videre til den næste. Pas på to. Hvor mange nøgler har holdet? Men det er bedre end 0. Ja. 5, 4, 3, 2, 1, go! Der kræver en person med rigtig god balance. Næsten endnu mere end den Bill, han lige blev udsat for. Tobias har en god balance. Du har da også en god balance, ikke også? En rimelig balance. Ja. Lisa, jeg kan sige så meget. Det er dig, der skal i kamp. Jeg vidste. Er du klar? Ja, jeg er klar. Jeg er klar nu. Kom on, kom her. Værsgo, Lisa. Godt. Stærk, Lisa. Så flat som muligt. Lav tyngdepunkt. Godt, Lisa. Det er godt, det der. Det er rigtig fint. Op igen, men hurtigt. Jeg fornemmer, det her, det er ikke helt nemt. Så hold roen. Prøv at glide lidt. Stille og roligt. Få dine ben langt ned. Stille og roligt, Lisa. Lisa, ikke for hurtigt. Der er masser af tid. Masser af tid. Der er over halvdelen af tiden. Cirka halvdelen af tiden. Lisa. Det er enormt irriteret på mig selv, at jeg ikke kan bevare roen, men jeg vil bare så gerne, fordi jeg vil have den der nøgle. Lisa, du skal næsten ned med brysterne. Du skal næsten helt ned og røre. Så langt skal du ned. Helt ned. God patter. Længere ned. Så jeg klatrer sådan lidt. Ja, lige præcis. Stille og roligt, Lisa. Kig på nøglen. Kig op på nøglen. Vær koncentreret om den, så er det nemmere at holde balancen. Du kigger på nøglen hele tiden. Ja, rigtigt. Stille og roligt. Ikke for hurtigt. Hun bliver bedre. Hun bliver bedre. Vi vil med at kigge på nøglen. Godt, Lisa. Det er rigtig godt, det der. Rigtig godt. Nu skal du ud. Lisa! Ja. Så kæmpe. Så kæmpe, Lisa. Hvad så, Lisa, med den balance der? Ja, det er meget, meget sværere end forventet. Det drejer godt nok hurtigt. Ja. Og det så også lidt stresset ud derinde, synes jeg. Ja, en lille smule. Det bliver man. Der er også lang vej, jo, men man bliver sådan. Ja. I fik ikke nogen nøgle. Desværre pas på tid. Ingen nøgle, men vi skal videre. Kom. Ja, som I kan se, så fik Lisa jo altså ikke nøje, så I har stadig mulighed for at bringe jer på 2-0. Og der skal jeg faktisk bruge holdets mindste mand til den herinde. Og nej, det er jo ikke så svært. Morten, aha. Du skal bruge den her, og du skal bruge andre, der ligner det. Gå ind, find ud af, hvor nøglen er først, og så må du så se, om du kan finde ud af, hvordan du skal løse den her opgave. Er du klar? Vi holder øje med tiden. Vi holder så meget op. Er du klar? Jeg er klar. Så held og lykke. Husk koordinationen på Morten. Morten, du er sej. Du er skide sej. Du ved, hvordan du skal gøre. Godt gået, Morten! Morten, kom an! Det er bare, det er ligesom skærsilden. Bare kør på. Det er ikke farligt. Det er kun for børn. Hop, gået. Sådan, Morten. Godt. Morten, du godt er totalt sej. Ej, hvor du tjekket. Afsted! Fedt! Sådan der. Er der 2. Han er mini Arnold. Skub den så langt du kan! Du er sej. Ja, go, Morten. Fuck, det går stærkt. Læg lige mærke til ham, han flyver over sted.
Og så frisbee. Kast frisbee. Frisbee. Ja. Frisbee. Oh, ja, okay. Det er sådan en James Bond-film. Hey, hey. Hold kæft, mand. Hvor er han forsikret? Hvor meget tid har jeg? Nu er halvvejs på tiden. Der er masser af tid. Giv den gas, giv den gas. Hey, hey. Hvor er du sej? Der kommer en rundtørset mand ud. Mega sej. Det var jo super godt gået. Det er godt. Jeg vil lige have tabt bukserne. Det kan jeg ikke gøre noget. Vi skal videre til en duel. Yes! Og så lige efter Smeichels gode her. Jeg er glad for at være den, der løber lige efter Peter. Det passer mig fint at have Smeichels delikate popo lige i øjenhøjde. I skal ud i jeres anden duel. Herinde der handler det om stigbøjler. Og Tina, du vil selvfølgelig være på hjemmebane, men det er ikke dig, der skal i kamp. Det er dig, Eskild, og det bliver mod dig, Thor. Værsgo. Yes, Thor. Det første, jeg tænker, da jeg ser udfordringen med stigbøjlen, det er, hvor svært kan det være? Stillingen den er altså 2-0. Der er mulighed for at få en nøje til. Og er I klar derinde? Værsgo! Thor, kom så, Thor! Ja, Thor! Langsom koordination. Kom så. Godt, Eskild, så godt ud. Ej, du kan godt, Thor, ja. Godt, Eskild. Koncentration. Hold dem. Hold balancen. Husk at lægge vægten på den, du hænger i. Altid vægten på den, du hænger i. Godt, Eskild. Hjælp på benene. Kom så, Thor. Kom så. Kæft, hvor er det godt, Thor. Du kan godt sige, at jeg har det. God teknik, Thor. God teknik. Jeg bliver ret stresset af, og jeg kan se Eskild derude i horisonten, som er meget langt. Thor, du kan godt. Mere væk til fødderne, fordi så mister du... Inderlov, nævmuskler. Det er ligesom, hvor det er godt. Godt, Eskild. Kom så, Thor. Bare tage det stille og roligt. Super. Thor. Kom nu, Thor. Kom så, Eskild. Kom nu. Thor, du kan godt. Kom nu, Thor. Jeg har det rigtig godt. Jeg føler, at vi er med i kampen igen. Hvordan er stemningen på holdet? Det er godt. Ja, der er mulighed for at udligne. Der er nøgle derinde, der venter på jer. Og Tina, nu er det din tur. Ja. Og jeg vil bare sige, hold balancen på tøvet. Er du klar? Værsgo! Det er godt, Tina. Stille og roligt, stille og roligt, stille og roligt frem. Godt, Tina. Super. Lige der kom op, tænker, det er egentlig okay. Det er rigtig godt, det der. Du har masser af tid. Masser af tid. Bare tag det roligt. Bliv hængende. Få tynden lige under. Ja. Det er godt, Tina. Bare bliv stående der. Bare bliv stående. Du er nok nødt til at løfte lidt op i armene. Ja, sådan. Du skal have tænden lige under dig, så den ikke kommer for langt frem. Sådan. Og så hjælp dig selv. Det er løgn, det her. Jeg kan simpelthen ikke få den derhen. Halvdelen af tiden. Kom så. Lidt at stå på tønden, og så flytte den der tæ, du holder i. Du må virkelig kæmpe sin livskamp for at prøve at prøve at nå den nøgle. Stå på tønden og flytte tæet. Ja, sådan. Ja. Stille og roligt, ja. Stille og roligt. Mere væk. Mere væk. Sådan, ja. Hold fast i tønden, der må ikke gå væk. Det er godt, Tina. Det er godt, du har styr på det. Kom så. Væk den på tønden. Lidt under halvdelen. Ja.
Konkurrencemenneske. Er du irriteret? Ja, helt vildt. Fanden ofte. Nå, men så lad os håbe, at du får chancen igen senere til at få en nøgle. Pas på tid. Ingen nøgle, men vi skal videre. Jeg vil ikke skuffe de andre. Det er bare mig selv eller noget andet. Men det der med, at man skuffer sin holdkammerat, det er den værste følelse for mig. Nu har vi jo haft fat i den, der har haft bedst balance, troede jeg. Den mindste, det gik jo godt nok. Og så den, jeg troede, der var den stærkeste. Nu skal vi have den hurtigste. Hvem tror I, det er? Er det mig? Jesper eller dig? Nej, jeg tror Jesper. Jesper er hurtigst. Ingen diskussion. Det er der, der skal herind. Jeg fortæller dig overhovedet ingenting. Du må selv finde ud af det derinde, så... Okay. Held og lykke med det. Er du klar? Okay, det er godt, ja, Jesper. Okay, go for it. Go! Vi er med dig. Okay. Hvad er det, en løbebånd med vand? Okay, en løbebånd med vand. Du skal have vand hen til nøglen, Jesper. Du har fat i de der spande. Er du så færdig? Gå på båndet. Kom så, Jesper. Gå på båndet. Du skal gå på båndet. Så løb derhen. Det gør sådan. Løb, løb, løb. Løb, men ikke kan spille. Ikke kan spille. Jeg tænker lige til at starte med, at Jesper spiller lidt for meget vand. Heller jeg meget ved siden af. Det tænkte jeg engang. Det har jeg ikke engang overblik til at opfatte. Det er vigtigt, at så meget af vandet kommer ned i trakten. Så brug stille og roligt, stille og roligt. Ja, sådan, sådan. Kom så, Jesper. Der er masser af tid. Fokus, Jesper. Rolig. Kom så, Jesper. En gang mere. Han gjorde det sgu. Smiket. Super godt gået. Du får ikke lov at kramme mig. Du kan ikke altså. Hvor mange... Kødstreng. Hvor mange nøgler har holdet du? Hvad er det, man siger om mænd og multitasking? Det er vi ikke så gode til. Det er ikke så gode til? Nej. Det var da godt nok ærgerligt, Tobias. Nå. Ja. Eskil, jeg håber, du er bedre til det end Tobias, for det er din tur. Multitasking, det kan jeg ikke love, at jeg vil være den bedste til. Er du klar, Eskil? Ja. Værsgo. Gå igennem der. Prøv at blive stående på samme sted. Gå igennem den der, Eskil. Gå igennem den der. Der er plads til, du går igennem. Eskil, gå igennem den der. Nå, prøv at multitasken måske ikke, men alligevel fandt jeg en løsning på opgaven. Jeg tænkte bare, at jeg skal bare have åbent de der, og så havde jeg slet ikke fattet, at man skulle hoppe over dem og under. Og... Kæft, det gør mange gange mod. Ja. Så du havde ret, Tobias, det der med mænd og multitasking, det er ikke det bedste. Jo, det var det, han var pisse. Til sidst var du god, og du fik en nøgle. Så hvor mange har I?
Ja, I har jo alt muligt grund til at buge af, fordi I fører jo 3-2. Og Eskild, du har vundet begge jeres holds nøgler, så jeg tre, hvad har I tænkt jer at gøre fremover nu her? Jeg tænker så vinde nøgle. Det er godt. Tina, det er den indstilling, vi kan lide. Så det er jo gjort. Thor og Lisa, hvad siger I til en duel op i luften, og så endda lige ovenover tigergården? Der er jo 3 styks af dem. Camilla, du er skidesød. Jeg vil rigtig gerne. Du vil rigtig gerne. Det er jeg glad for. Du har heller ikke noget valg, skulle jeg hilse at sige. Og Lisa, ovenover tigergården. Afsted med jer. Nøglen, den befinder sig herinde. For at I får fat i den, så skal I have en kode ind til boksen. Den hænger deroppe i en cylinder. De skal kravle ud og hente den tilbage igen og åbne cylinderen og så råbe talkombinationen ned til jer. Thor, vi mænder! Du er så sej! Sådan. Strammer trusen! Lisa, er du klar? Jeg er bange for højder. Jeg har slet ikke lyst til at gøre det. Du skal ud og hente sækken, og så tilbage med den. Med sækken? Åh, jeg tror ikke, jeg kan. Du skal have hele sækken med tilbage. Og så skal du have det lidt tilbage. Jeg tror ikke, jeg kan. Lisa, der sker ikke noget. Der sker ikke noget. Du er sikker. Der kan ikke ske noget med dig. Jeg kan ikke. Der kan ikke ske noget med, at du er bundet fast. Så tænker jeg bare nødt til at hjælpe hende og råbe til hende. Men overvind den der frygt med vilje i stedet for. Jeg synes egentlig, vi får sagt nogle gode ting. I stedet for frygt, bruger det til vilje, Lisa. Og så siger det bare nede fra tigerne. Det var dårlig timing. Jeg kan ikke. Jeg er bange. Jeg kan ikke. Jeg får det dårligt. Hun kommer ikke til at gøre det her. Hun er simpelthen så bange. Tænk som en vinder. Det er EM, det her. Tænk som en vinder. Kom så, Thor! Værsgo, Thor og Lisa! Kom så, Lisa! Jeg bliver overrasket over, at Lisa faktisk kommer så hurtigt op på hesten, og faktisk er hurtig ude på linen, så jeg får lidt travlt. Det var skræmmende. Ej, er det godt? Hvad var du bange for? Jeg faldt ned. Det kan godt være, hun tabte kampen mod Thor, men hun er stadigvæk vinderen. Lisa, hun er for sej. Hun skulle bare kysses hele vejen op og ned. Det er super godt gået. Sikken pige har på holdet. Ja. Desværre ingen nøgle til gengæld. Så gjorde hun alt, hvad hun kunne. Det er blevet tid til at overskride flere grænser. Og Tina, nu er det din tur. Vi løber efter Passepartout. Der må jeg jo sige, I lever jo fantastisk op til jeres navn, de fantastiske fire.
Og med mig som jeres vært, så er det jo de fantastiske fem, ikke? Ja. Det herinde, det er et vågestykke. Der er to nøgler på spil. De to nøgler, de er her i boksen. Og Bill, der er absolut ingen pæn måde at pakke det her ind på. Du skal på besøg hos Edderkopper. Sådan, Bill. Så. Du kan. Kom. Du kan, og du vil. Husk, mænd to ben. Du kan, og du vil, Bill. Sej. Held og løb. Okay. Hvem tager tiden? Bill, tag en dyb indånding, og så er det. Hvad tror du, jeg gør, mand? Ue. Er det herinde? Hej, venner. Bill, du skal finde nogle små sædler. Der er en æderkop. En gang. Bill, du skal finde nogle små sædler, hvor der står. Hvad fanden er hoved og hale på det her, mand? Så hvis man kunne skrige som en kælling, så ville man gøre det, ikke? Det kan jeg så ikke, men om hun ikke. Bill, den sidder på nettet. Lige foran. Sådan, den. Bill! Du er sej, Bill! Jeg så, den sad der. Rolig. Nej, det er mig, der styrer det her show. Der er heller ikke noget. Jeg sidder lige der. Til venstre for dig. Hej, lille ven. Shutem, one on... Lille Peter Edderkop. Fuck, mand. Hvad er nummeret? Jeg vil have en læsebrille, mand. Der er ingenting på! Ej, pop den igen, kom så! Er der noget her? Kom nu lige her, lille ven. Jeg skal nok være en sød mand. Far hylen da. Det er Nita! Hvad er vi hernede, dreng? Til venstre, der. Ja, den er stor. Nå, skyds af mor. Prøv at kigge på den på din højre side, ja. Højre side. Der er fanden også noget her. Ned. Der. Yes, kom så. Nå, lille ven. Ja. Jeg ved, at når jeg får en svigermor en dag, så kommer hun til at se sådan her ud. Der står noget på det. Fuck. Allo. Punktum. 4-9. 4-9, super. 4-9, sej. Og hvad nu? En til. Du skal finde de første to cifre. Ja, det siger du. Op på hesten. Ja. Prøv at kigge i kassen derinde. Se i kassen, om der er nogen edderkopper i den. Kassen, Bill, der er noget i. I kan? Ja, kig i kassen. Ej, venner. Sådan. Der har vi skorpionerne. Jeg har savnet jer. Forsigtig, Bill. Okay, lige her. Tag den bagfra. Ja, tag den bagfra, det siger du. Kom så, tiden løber. Ja. Kom nu, lille ven. Sådan, ja. Nej. Ja. For satan, mand! Du gør det så godt, Bill! Skynd dig! Der er tempo på nu! Ja. Nej, ikke. Der står noget på det. Fuck. Skynd dig, nu er du klar! Damn. Kom ud! Godt kæmpet! Har jeg noget med mig ud? Nej. Jeg er spillemæv. Prøv lige at se det. Hvad fanden er det? Det var det, jeg troede. Jeg har mat nu. Det var fuldstændig fantastisk gået derinde. Prøv at forklare, hvordan du havde det. Altså, et eller andet sted mellem frygt og så dyb koncentration. Jeg synes, du gjorde det rigtig godt. Jeg synes, vi skal tage et gruppe kram, og så vil jeg konstatere, at desværre fik ikke de to nøgler. Men der er stadig mulighed, så lad os komme videre. Det handler ikke om at vinde. Det handler om at prøve. Det er det. Hvordan har du det oppe på toppen af fortet? Vi er meget højt oppe. Og det, vi har her, det er jo den sidste afgørende duel. Det kunne være rigtig dejligt, hvis jeg kunne slå ham. Kom nu, Tobias! Tempo! Skynd dig! De
Tina? Ja? Hvordan har du det oppe på toppen af fortet? Der er meget. Vi er meget højt oppe. Det er vildt det her, fordi jeg er altså bare bange for bare at springe på 5 meter ved dem. Og hvad kan de bedste råd være hernede fra holdkammeraterne? Det er bare at vejlede mig med tiden og vejlede mig, hvordan jeg skal gå. Tobias, især dig. Ja. Jeg stoler meget på dig, så du må godt vejlede mig på den rigtige måde. Ja. Tina har nu muligheden for at skaffe jer 2 nøgler. Får I de 2 nøgler, så er stillingen jo lige pludselig 4 nøgler til hver hold. For at I får fingrene i de 2 nøgler, så skal Tina ud for enden af linen. Det vil sige, hun skal gå over hele gården ned til en kode, der hænger nede for enden. Det er meget vigtigt, at hun kommer ned, inden tiden er gået. Når hun ikke er kommet ud til koden, ja, så går nøglerne op i røg. Tina, er du klar? Jeg ved ikke, hvor langt der er ned. Måske 30 meter. Og der synes jeg, at man kan mærke det. Man får lige sug i maven. Jamen, jeg synes virkelig ikke, at Tina hun står deroppe, fordi der er virkelig langt ned. Jeg er meget skeptisk, at Tina skal ud og gå på line. Jeg er faktisk også lidt nervøs for, om det overhovedet kan lade sig gøre. Tina, er du klar? Ja. Værsgo. Jeg må bare ikke kigge ned. Ikke kigge ned. Bare kun kigge frem og fokusere på, at jeg skal have fat i den nøgle. Du har sund balance. Bare hold fokus. Det er skidegodt, det der samme tempo. Det er flot tempo. Tiden. Ja, god, god. Tiden er helt fin. Ingen problemer. Du har masser af tid. Du skal ikke gøre det hurtigt end det der. Du holder tempoet der, er det meget, meget fint. Lidt mere ro, lidt mere ro, stille og roligt. Det er godt. Super godt, Tina. Fantastisk. Rigtig godt, Tina, du er der næsten. Ja, hold farten. Ja, hold god fart på, det er godt. Det er helt fint med tempoet. Nej, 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 2, 5, 6, 7. 2, 5, 6, 7. Fik I det? Ja. 6, 7. Ja! Yeah! Yeah! Det er jo helt vildt irriterende. Vi havde været foran indtil da. Så laver Tina linedans over hele gården, og så står vi lige. Tina, var du overhovedet ikke bange på noget tidspunkt? Ej. Jo, nu! Så har I 4 nøgler? Ja, for fanden. Hvor er det sådan? Okay, godt. Det var jo... Det er svært, men vi vil gerne sige tillykke til jer. Det var sejt gået. Det var super godt gået af Tina, og hun scorede jo 2 nøgler til hans hold. Så stillingen er jo faktisk den, at vi står 4-4 nu. Og det vi har her, det er jo den sidste afgørende duel, inden vi skal ned til det hele handler om i virkeligheden, nemlig skatkammeret. Og den nøgle, I kæmper om, den ligger herinde. Og du skal derind. Ja. Du skal derind. I skal ind og i kapløb om at finde en kode, der sidder oppe i loftet. Og jeg faktisk ikke sige så meget mere end nyd det afsted. Jeg er tilbøjelig til at sige, at alle udfordringer vil ligge godt til mig. Så er det nu. Morten er meget stor i munden, synes jeg. Så det kunne være rigtig dejligt, hvis jeg kunne slå ham. Et af jeres hold kommer altså i skatkammeret med 5 nøgler, det andet med 4. Hvem det skal være, det finder vi ud af nu. Okay, er I klar derinde, drenge? Ja. Så afsted! Go, Morten! Go, Morten! Kom nu! Kan I ikke tage stænger ned? Brug to hænder! Det kan du da, Morten. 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 Du er dygtig. God morgen. Kom så. Hey, det er godt, Tobias. Godt gået, Morten. Kom så, Morten. Sådan, Tobias. Så, Marle. Super, Tobias. Fortsæt. Go, Marle. Go, Marle. Go, Marle. Go, Marle. Morten, stille og roligt. Tobias. Kom så, Morten. Ja. Yes, Morten. Sej, Morten. Hey, Morten. Kom så, Morten. Hey, Morten. Morten, det er godt. Hey, Morten. Du har tid nu! Kom så!
Hvor er du? Hvor er du? Hvor er du? Tobias, kom! Hvor er du sej! Yes! Hop, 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 hop! Ned! Ned! Åbne! Kom så, Tobias! Ja, ja, det er godt, Morten. Hop, hop, hop. Okay. 1, 9, 2, 4. 1, 9, 2, 4. Kom nu, Tobias! Tempo, skynd dig! Jeg er ked af, at Tobias taber, for jeg ved, hvor meget det betyder for ham at vinde. Jeg tabte begge mine dueller. Altså, jeg kan ikke tilgive mig selv, for det er, jeg synes, det er så træls. Yeah! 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 Hvor er du sej! Og det betyder altså, at de fantastiske fire jo tager 5 nøgler med ned til skatkammeret. Men vi ville jo godt have 7. Lad os tage ned og se, hvad det får af konsekvenser. Kom. Velkommen til Fort Boyards ultimative duel, skatkammeret. Der er en, jeg simpelthen bliver nødt til at rose for sin indsats i dag. Det er dig, Lisa. Tænk, at du fik overvundet din skræk og gik ud på torvet. Og så lige en dag over tiger går. Så godt, Lisa. Stærkt. Jeg kan kun sige det samme. Desværre fik du ikke nøglen, og det er jo nøgler, man skal have for at komme derind. Man skal have hele 7 af dem. Og har man ikke det, ja, så kan man købe dem, men det koster tid. Så for hver nøgle, I mangler, så mister I altså dyrebare sekunder inde i skatkammeret. Okay, og lad os se de nøgler, I har nu. Lad os få sat dem i porten. Altså, så kan man se de fantastiske 4. I har været gode, men I har ikke været helt fantastiske. I mangler 2 nøgler. Dem får I nu at passe på tid. Og jeres tid inde i skatkammeret bliver derfor reduceret. Sportsbanditterne, I mangler jo 3 nøgler, og den tid bliver selvfølgelig også fratrukket fra jeres tid inde i skatkammeret. Jeg får dem her. Tak. Og selvom I har været gode, så har I ikke været helt gode nok, og derfor så får I en ekstra straf, når guldet udløses. 2 fra jeres hold kommer ikke med fra start, og I skal nu vælge de 2, der skal stå stille i de første 20 sekunder af guldjagten. Jamen, vi har valgt pigerne. Det er pigerne. Det er pigerne. Det er godt. Lige om lidt så går tierporten op, og så skal I løse en fælles opgave. Jeg har her et kort over skatkammeret. Der er 8 placeringer, og det er rigtig vigtigt, I stiller jer præcis på dem. Fordi så udløses guldet. Det er jeres første og sidste opgave, I skal løse sammen. Lykkes det, så frigives bojarderne. Monique! Tierne! Og mens tierne de forlader skatkammeret, så kan jeg sige, at det her det er den afgørende dyst. Det hold, der samler mest guld, er også det hold, der vinder fangerne på fortet, og dermed en plads i semifinalen. Men intet her på Fort Boyard er jo helt simpelt. Så mens jeg lige åbner porten... Ja, yeah, så ryger jeg kort over. Er I klar? Ja, så er det bil. Afsted! Det er nu, det gælder. Det er nu, vi skal have de penge hjem. Vi skal bare vinde. Vi vil bare vinde. Nu skal vi se. Vi skal have... herover til den her side. Godt. En der. Hvor? En der. Du skal stå der. Vi har jo en af... Du skal derover. Sådan. Eskild, du skal der. Ja! Yeah. Yes. Monique, tigerhoved! Yeah. Det er irriterende at stå og vente. Jeg skal bare i gang, og jeg vil gerne bare have nogle mønter. Sikke en entusiasme, og
Der er blevet fyldt ind i alle huller, næsten. Lad os se, hvor meget guld, som I har nået at få skrevet sammen. På trods af, at jeg havde en lille straf på, på 20 sekunder. Jeg har fornemmelse af, at vi har fået rigtig mange penge med os. Sportsholdet har 21.070 kroner. Yes. Men, og du vil se, om det er nok. Så hvis Passepartout og Passepartout lige vil hente de fantastiske fires kasse, så må vi se, om I er... Er I nervøse derovre? Ja, total. Det går jo til et godt formål. Og jeg så, at du havde mønter med i munden. Hvad er det for noget? Nu har jeg også tigertis i munden. Her kommer jeres mønter. Kom så. Boys. Hvad jeg står og kigger på det her, de her numre og tænker, kom nu, kom nu, kom nu med et højt tal. We want more. Og det betyder jo, at det er de fantastiske fire, der vinder Fangerne på Fortet og går videre til semifinalen. Yes, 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 fantastiske fire, de er også der. Godt gået. Tak for tillykke. Godt kæmpet. Tak for kampen. Super spil. God tur hjem til jer, men vi skal lige høre, hvem skal have pengene? Det skal Danadopt, nogen som sørger for adoption af børn. Fordi der er simpelthen så mange små poder rundt omkring i verden, som trænger til at få et par rigtig gode forældre. Lige meget seksuel interesse og whatever, så Danadopt får pengene. Det går altså 29.830 kroner. Godt gået, drenge. Det bliver vildt, og det bliver vådt. Det bliver farligt. Jeg kan sige, at jeg er absolut ikke glad for slange. Jeg synes, jeg har en sej mor. For helvede, man tror, der er alt dernede, jo! Det er sygt hårdt. Jeg synes godt nok, det er ulækkert. Der er jo ikke en muskel i kroppen på det pigebarn. Kan hun tage en armbøjning? Næste.